Hej hey, hej hej hey, hey I dag vil jeg lige tale lidt omkring de her haters, som du måske møder på din vej. Det kan være at du er nyopstartet, det kan være at du har været i gang i mange år, men en ting jeg i hvert fald har oplevet over de sidste syv år. Og jeg tror, som følge af, at Kasper og vi har fået mere succes, det er også en større grad af personer, som hater os. Der er også masser, der elsker os heldigvis, men dem der, der hater os, typisk så er det faktisk dem, som jeg tror, vi mennesker, vi har en tendens til at tillægge mest værdi eller tænke mest på. Og det er jo en smule ærgerligt, at dem, som ikke kan lide os, det er måske nogle gange dem, som får lov til at påvirke os mest. Og heldigvis har jeg lært at håndtere det langt bedre, end jeg gjorde i starten, hvor jeg gik i nærmest i internetkrig med de her personer for at forsøge og få dem gjort øh, ret, altså de skulle forstå, hvorfor det var, vi gjorde, som vi gjorde, at vi hjalp en masse mennesker, og at de mennesker, vi hjalp, de faktisk mente det samme. Men der var på et tidspunkt en øh, herre, som spurgte mig, hvordan, øh, hvordan øh, argumenterer du imod vanvid? Og så sagde jeg sådan, Jamen, det ved jeg faktisk ikke. Han sagde, det gør du ikke. Du argumenterer ikke imod vanvid. Så hvis du møder personer, som forsøger at komme op med alle mulige idiotiske ting, de forsøger at trække det ned, de forsøger at sige, at du er en skammer, de forsøger at sige, at det du gør, det ikke, at det ikke passer, og du er ude på at snyde folk, lad være med at argumentere imod dem. Mange gange den måde, de taler omkring dig på, det er blot noget, de taler omkring sig selv på. Så jeg har mødt det her oftest, selvfølgelig også, når vi er en lille smule provokerende, og det er vi en engang imellem, Kasper, og det er i orden at være provokerende. Og det er her, hvor du virkelig får de her haters, eller de her criticizers, de her personer, som kritiserer dig, det er her, de kommer frem til overfladen. Og hvad kan man så gøre for ligesom at håndtere dem bedre? For det første, lad være med at forsøge at argumentere imod dem. Det kan jeg ikke lade sig gøre, det giver ingen mening. Og for det næste, så husk på, at når de taler til dig, så taler de faktisk ikke til dig. De taler omkring sig selv. Fordi hvordan kan du bruge din tid på at hate andre, på at kritisere andre, på at nedgøre andre, og så samtidig ud og skabe noget selv? Det kan ikke lade sig gøre. Jeg har aldrig nogensinde mødt en person, som har udrettet mere end mig, som har hated på mig. Det har altid været personer, som ikke har opnået noget, som ikke har skabt noget, som i bund og grund, det eneste, de har forsøgt på, det er at få andre folk til at se latterligt dårligt ud, således de, således de, selv kunne se bedre ud. Jeg tror, det var Gary Vaynerchuk, der sagde det på et tidspunkt. Der er to måder at bygge den højeste bygning i byen på. Enten så bygger du den egen, eller så forsøger du at rive de andres ned. Lad for Gud skyde værd med at rive de andres ned. Det giver absolut ikke nogen mening, men oftest så er det det haters, de forsøger på. Og samtidig så har jeg også lært, at haters, det nogle gange kan være nogle af dine største fans. Det er dem, der følger dig i tygt og tynt. De ser alt dit content. Og lige så snart du har en ny video ud, så er det der med det samme til at smide en hadfuld øh, kommentar. Så de er de bedste promoters. Det er de bedste personer til at øh, levere dine budskaber og få dem ud til andre. Der er nogle ting, jeg ikke tolererer, at bliver skrevet. Det kan være omkring øh, sex. Det kan være omkring børn, øh, pædofili. Ting, som på en eller anden måde, jeg bare synes ikke, at jeg ikke vil tolerere i forhold til øh, vores publikum. Men hvis det øh, taler dårligt om mig, hvis de siger de ting, som vi, vi siger, de ikke passer, de ikke hjælper folk, at vi skammer os, vi snyder, vi bedrager, hvis de siger, at vi ikke tjener de penge, som vi selv siger, at vi tjener, eller som man kan slå op på vores hjemmeside. Det gør mig ingenting. De må meget gerne tale om mig. Det er jo fantastisk, at man kan få den form for gratis promovering for de her mennesker. Så det er også derfor, den måde, jeg ligesom ændrede det for mig selv, og den måde, du måske også kan ændre det, hvis du synes, at en gang imellem, så går det der lidt på det er, i stedet for at forsøge at argumentere, dem, argumentere, imod dem, og i stedet for at forsøge at uh, få dem omvendt, og i stedet for at sende hadefulde beskeder måske tilbage til dem, så tak dem i stedet for, fordi de gør der faktisk en kæmpe tjeneste ved at tale omkring det. Og i de fleste tilfælde, så kan alle andre personer, som observerer og som læser de her hadefulde kommentarer for de her haters eller de her personer, som kritiserer dig, de kan godt se, at det er nogle tåbelige udtalelser. Så du behøver ikke engang selv at retfærdiggøre det. Du behøver ikke at argumentere imod de her personer. Og den anden ting, jeg også, jeg også har lært lidt i forhold til, det er, Bob han sagde på et tidspunkt, når du, når du møder den her form for kritik, eller når du møder den her form for hate, så det vi ofte gør, det er, at vi sender negative tanker i deres retning. Vi begynder at tænke negativt omkring dem, vi begynder at øh, tale hadefuldt omkring dem, måske føler vi os provokeret af dem, og så får vi lyst til at provokere de her personer tilbage. Han sagde på et tidspunkt, det svarer til at tage et stykke brændende kul op i din hånd for at kaste på den anden person. Hvem brænder sig først her? Det gør du selvfølgelig. selv. Jeg tror også, han plejede at udtrykke det. At det. Det er forsøget på at forgifte en anden person, men du selv drikker giften. Så lad være med at bruge din tid på dem. Lad være med at uh, give dem opmærksomhed. De vil altid være der, og jo mere succes du får, jo flere af dem, af dem vil der bare komme. I stedet for tak dem og send dem så sindssygt meget kærlighed. Og du kan måske spørge dig selv, hvorfor skulle jeg sende de her personer kærlighed? De gør mig jo uh, uret. De, de sender mig hadefulde kommentar. Fordi det handler ikke så meget om, hvad det gør for hvad det gør for dem, den kærlighed, du sender. Det handler om, hvad det gør for dig. Og når du sender kærlighed til personer, som ikke synes særlig godt om dig, som er hadet fået imod dig, og som kritiserer dig, så skaber det en god energi inden dig selv, når du sender kærlighed og positiv energi til andre. Så jeg håber, du kan bruge nogle af de her ting, jeg kommer stadig med i den her video her. Jeg kan stadigvæk en gang imellem godt blive provokeret af de her personer, men jeg er langt bedre til at håndtere det, end jeg var det engang, hvor jeg startede. Der forsøgte jeg virkelig at retfærdiggøre, hvorfor de gjorde det her, jeg forsøgte at argumentere imod mig, jeg forsøgte, virkelig at få dem omvendt i dag, der forsøger jeg ikke længere. Til hver imod, så, så ender de typisk med, at der kommer nogle af vores skønne deltagere, nogle af vores andre øh, øh, fantastiske følgere og går ind og svarer dem i stedet for, fordi de godt kan se, at de her personer de er jo de er ude på et sidespor og de har simpelthen bare for meget tid siden de gider at bruge al deres kostbare tid i min optik på at sidde og forsøge at rive andre folk ned det giver ikke nogen mening så gå ud og spred en masse kærlighed og lad ikke de her haters øh, trække dig ned det giver absolut ikke nogen mening vi ses